Nogle gange må man flytte sig fysisk for at lykke sig mentalt. Selv vil jeg flytte fra Stockholm til Svendborg for at bruge 4 år på at uddanne mig til skibsofficer i Mærsk. Her er jeg sammen med andre, der er tændt på teknologi og på at sejle nogle af verdens største skibe. Selvom Svendborg ikke er så stor, så mærker man tydeligt, at her er mange unge fra det maritime akademi, sygeplejeskolen og erhvervsskolen. På Simac bliver du klar til den virkelige verden. Vi skal alle ud og sejle containerskib på tværs af kloden eller i supply-skib i Nordsøen. For at nå dertil skal vi gennem et stort og krævende pensum med masser af teori, gruppearbejde, eksamener plus øvelser i simulator. Selvom vi er forskellige, så har alle den indstilling, at vi skal kunne arbejde sammen. For når vi er på havet, så er der kun os. Der kommer ikke nogen at redde os, hvis teknologien svigter, eller vi kommer ud af kurs i stormvejr. Vi skal kunne løse de problemer, der kan opstå undervejs. Det her er mit team. Det er fedt at blive udfordret og være en del af noget større. Ved at blive uddannet til maskinmester eller skibsfører, udvikler vi kompetencer, som kan bruges inden for mange andre erhverv.